We've been able to identify its precise location. Here, within the station's gravitron core. No Moon's defenses won't be easily breached. We'll need a diversion. So, do you take, like, regular batteries? Marvel vs. Capcom Infinity er ikke lige så godt som Tekken 7. Ej, okay, det er måske også en lille smule unfair, for Marvel vs. Capcom er jo trods alt en ret anderledes spilserie end Tekken. Jeg var dog stadigvæk ret spændt på at se, om Marvel vs. Capcom Infinity kunne leve op til det ret så fremragende Tekken 7 fra tidligere på året. Noget af det, der netop adskiller Marvel vs. Capcom-serien fra nogle af de andre fighterspil, er, at man styrer to figurer og kan skifte imellem dem for at udføre længere og længere kombinationer af angreb. Og selve spiluniverset bygger på en sammensmeltning af Capcom og Marvels universer, hvilket skaber sjove situationer, hvor man kan kombinere Chris Redfields zombie-dræbende evner med Captain Marvels sans for retfærdighed. Det er primært underholdende i spillets story mode, hvis ikke det var fordi, at det simpelthen er for grimt. For ikke at tale om langsomt og kedeligt. Det er virkelig en overraskelse at se så dårlige animationer, miljøer og figurer i en stor titel til PS4. The stone is a source of unimaginable power. Oh, Power Stone. The name makes sense now you explained it like that. Historiens omdrejningspunkt er de seks Infinity-sten, der skal benyttes til at skabe ligevægt mellem dødens og de levendes univers. Det er her forvirrende, og historien fortælles i underlige x dage før sammensmeltningen-agtige flashback-ting. Det er en doven måde at fortælle historier på, hvor der konstant skal understreges, hvor vi er og hvornår det foregår. Og hvor Raiders of the Broken Planet ramte en underholdende form for klichéfyldt action, så følger karaktergalleriet i Marvel vs. Capcom slet ikke med. Hver eneste replik virker som en malplaceret one-liner, og hvor selve grafikken mangler personlighed, ja, så gør både materialet og stemmeskuespillet det desværre også. Og så stopper spillet og filmsekvenserne rigtig ofte op til fordel for loading-sekvenser. Og med den før omtalte lave grafiske standard, så kan man egentlig spørge sig selv om, hvorfor der egentlig skal loades så meget. Men når man endelig kommer ind i en kamp, så er der dog tale om rigtig underholdende, kompofyldt fighter action. Det er sjovt, responsivt og tilpas anderledes fra andre fighterspil på markedet. Og hvor figurerne virker flade i filmsekvenserne, så skinner deres personlighed heldigvis igennem i gameplayet. Det er rigtig fedt at blande Rocket Raccoon sammen med Spider-Mans lynhurtige angreb. Og det er også basalt set sjovt at kombinere heltene fra de forskellige universer. Og det er en sjov udfordring at lære at bruge dem. Movesets er dog ikke så dybe som i Tekken-serien, men til gengæld giver Marvel vs. Capcom en mulighed for at føle sig super awesome, når man slynger fjender rundt i luften eller eksekverer vilde combo moves. Selve gameplayet i Marvel vs. Capcom Infinity er faktisk ret sjovt, selvom jeg er mere til de dybere movesets, der er at finde i f.eks. Tekken-serien. Det er lidt ærgerligt, at man skal igennem en ret middelmådig historie og nogle virkelig lange loading-sekvenser for overhovedet at få lov til at kunne spille det. Det skal dog siges, at historien fik ordentligt fat på mig i dens afslutning, hvilket er den eneste grund til, at det her spil kan snige sig op på de tre stjerner.